Vi tager nu en cykeltur på Valby Langgade op ad Valby Bakke. Turen starter omtrent ud fra Jesuskirken, og vi cykler så mod øst hen mod Carlsberg. Ved Carlsberg vender vi rundt ud for Ny Carlsbergvej og kører tilbage. Turen foregik mandag den 12. april cirka kl. 9 om formiddagen. Vi slutter her, dog tager vi lige et kig op ad bakken.